Stop op et øjeblik og se på tomatplantene i hagen din. Du plejer dem, som om de var spædbarn. Du vander dem trofast. Du binder dem op til støttepinder, og du kæmper en evig krig mod skadedyr og plantesygdommer. 1-4 måneder med hardt arbejde. Hvad sker der? De dør. Alt du sitter igen med er nogle kurver med frugt og en hav med visne planterester. Næste vår må du gå tilbage til butikken og betale for privilegiet af at gøre alt sammen om igen. Dette er ikke et bærekraftigt matsystem. Dette er en abonnementsmodel. Men hvad om jeg fortalte dig, at det findes en plante, som bryder denne cirklen fuldstændig? Forestil dig en tomat, som ikke kryber langs bakken, men som vokser til et 4 meter højt træ. Et træ, som ikke dør, når høsten er over, men som står stærkt i 20 år. Et træ, som ikke producerer skarve 15 kilo mat, men over 1 ton i løbet af sin levetid fra en eneste planting. Det producerer fersk frugt midt på vinteren, og når du plukker den, kan den lagres i 6 måneder i rumtemperatur uden hermetisering, uden fryser og uden strøm. Denne planten er ingen myte. På 1940-tallet voksede den i tusindvis af bakgårder over hele verden. Den blev kaldt det røde gulvet i Sejrshagen. Men så forsvandt den. Den forsvandt ikke, fordi den mislyktes. Den forsvandt, fordi den fungerede alt for godt. Den blev visket ud, fordi en plante, som mater dig i 2-10 år, er en katastrofe for en industri, som er afhængig af, at du køber frø hver eneste vår. Dette er historien om tamarilloen, træet de vil, at du skal glemme. Men her er tragedien. I dag vælger selv de få, som finder dette træet, ofte at hugge det ned efter den første avling. Hvorfor? Fordi 90% af nye dyrker ret og slet ikke ved, hvordan de skal bruge den. De behandler den som en vanlig tomat, tager en bid og siger, at den smager forfærdelig. De kaster bort en guldgrue på grund af en enkel misforståelse. Bliv med til slutten af denne videoen, så skal jeg afsløre den 3 sekunder lange hemmeligheden, som låser op dens sande potential. Jeg skal vise dig, hvordan du går udenom det bitre skallet og forvandler frugten indeni til en legendarisk overlevelsessaus. En saus, som er så stabil, at den kan stå i hylder i et halvt år uden at blive ødelagt. Når du først kan dette trickset, vil du aldrig se på en vanlig tomat på samme måde igen. For at forstå, hvorfor industrien begravede dette træet, trænger du ikke en grad i botanik. Du trænger bare en kalkulator. I en verden, der selvforsyning er målet, er effektivitet alt, og den standard hagetomaten er biologisk ineffektiv. Lad os se på regnestykket. En vanlig tomatplante er 1-årig. Den kræver perfekt jord, konstant vanding og dyr gødsel. Hvis du er heldig, giver den dig nogen få kilo frugt, så kommer den første frosten, og den forvandles til slim. For at få mat næste år, må du købe nye frø, købe ny gødsel og starte arbejdsklokken på nyt. Du er tjeneren, planten er herren. Tamarilloen, eller tomattræet, er flereårig. Det er ikke en klatreplante. Det er et halvtræagtigt træ, som vokser lynraskt, op til 3 meter på bare 18 måneder. Når det først er etableret, producerer det op til 70 kilo frugt per år. Og her er det vigtigste. Det gør dette i 20 år. Gør regnestykket selv. En vanlig tomatplante giver en liten mængde mat, og det retter døden. Et tamarillo-træ giver over 1 ton mat i løbet af sin levetid. Det er 100 gange afkastningen for en brøkdel af arbejdet. Når du planter en vanlig tomat, planter du en matbit for sommeren. Når du planter en tamarillo, bygger du en ressource. Du planter en arv, som vil mate barna dine. Men overlegenheden handler ikke bare om vægt. Det handler om timing. Vanlige tomater oversvømmer dig med frugt i august, akkurat når alt andet modnes, og lader dig sitte sulten i januar. Tamarilloen er anderledes. I milde klimaer venter den. For den modner frugten sin sent på året, og giver fersk vitamin C og rødt guld i vintermånederne, når resten af hagen din er død og brun.
Så hvis dette træet er den ultimate overlevelsesvæksten, hvorfor er det da umuligt at finde i et moderne hagecenter? Fordi i øjnene til det industrielle matsystemet har tamarilloen begået en forbrydelse. Den gjorde bunden for uafhængig. Så hvor kom dette træet fra, og hvorfor forsvandt det? Tamarilloen stammer fra Andesfjeldene i Sydamerika. Det var inkaernes tabte avling, en plante forædlet af ældgamle bønder for at trives i dårlig jord og i store høder. Men dens historie i nyere tid er endda mere interessant. På 1920- og 30-tallet var ikke tamarilloen en fremmed, den var en stjerne. Landbrugskontorer over hele verden promotede den aktivt. Under 2. verdenskrig, da mat var mangelvare, blev den trykket til brystet af sejrshakkebevægelsen. Hvorfor? Fordi det var en kaloriemaskine, som krævede næsten 0 indsats. Det var den perfekte avlingen for krisetider. Et træ kunne mate en familie og halve nabolaget. Men efter krigen ændrede alt sig. 1950-tallet bragte med sig den industrielle landbrugsalderen og den strømlinjeformede forstadshagen. Målet var ikke længere selvforsyning, målet var forbrug. Kemiske selskaber trængte at sælge gødsel, frøselskaber trængte at sælge årlige pakker. Et træ, som levede i 20 år og ikke trængte hjælp, var dårlig forretning. Samtidig eksploderede tomatindustrien med nye hybridvarianter, som var avlet for transport, ikke for smag. De var ensartede, røde og forudsigbare. Den vilde, syrlige og holdbare tamarilloen passede ikke ind i formen. Den så ikke ud som en tegneserietomat. Dermed sluttede planteskolene at føre den. Magasinene sluttede at skrive om den. Og i løbet af en generation blev en plante, som engang var et kendt navn, til et genfærd. De byttede ud en 20-årig ressource med et 4 måneders indgangsprodukt. Men her er ironien. Mens de var optaget med at viske den ud, skjulte de ved et uheld tamarilloens største superkraft. En superkraft, som får den moderne tomaten til at se ud som en spøg. Det handler ikke bare om mængde, det handler om tid. For os, som ønsker at tage tilbage uafhængigheden, hvor tilbyder tamarilloen noget, den moderne tomaten ikke kan. Ægte tryghed. Lad os snakke om selve frugten. Først smagen. Det er ikke den vandete, sukkerholdige smagen til en supermarkedtomat. Den er kompleks. Den er syrlig, fyldig og rig på umami. Den smager som en tomat, som har blivet krydset med passionsfrugt og lime. Det er en smag for voksne, ikke for barn. Men dens sande styrke ligger i rustningen. En vanlig tomat har tyndt skal. Den får let mærker. Hvis du lader den ligge på bænken i en uge, råtner den. Den tiltrækker bananfluer. Den bliver til mug. Tamarilloen er bygget som en stridsvogn. Den har et tykt, bittert skal, som fungerer som en naturlig vakuumforsejling. Insekter hater det. Bakterier kan ikke trænge igennem det. Dette betyder, at du kan høste en kurv med tamarilloer i december, lægge dem i en pappeske i et køligt rum og fortsat spise fersk salsa i april. Tænk på det. 6 måneders holdbarhed. Ingen hermetisering, ingen frysing, ingen tørking. Bare rå, levende frugt, som ligger på en hylde og venter på dig i en krisesituation, eller bare gennem en lang vinter. Dette er ikke bare praktisk. Det er en livslinje. Men som jeg advarede dig om i begyndelsen, det tykke skallet er et tveægget sværd. Hvis du ikke kan trickset for at fjerne det, vil du hate denne frugten. Så hvordan låser du op det røde guldet ind i fæstningen? Her er den 3 sekunder lange hemmeligheden, som forvandler denne frugten fra bitter til brillant. Det er en teknik, kokker kalder blanchering, men jeg kalder det opplåsing. Kog op en kæle med vand. Skær et lille kryds i bunden af hver tamarillo. Slip dem ned i det kokende vandet i nøjagtigt 3 minutter. Ikke sekunder, men minutter. Tag dem ud og slip dem umiddelbart ned i isvand. Se nå på magien.
Det bitre, seje skallet vil gli af i hænderne dine som en silkejakke. Det du sitter igen med er en kugle af rent, levende frugtkød. Ingen bitterhed, bare syrlig, smagfuld perfektion. Mos dette køttet med lidt salt, chili og løg, og du har en overlevelsessaus, som får enhver butikkøbt salsa til åblæggende. Eller bare skær den i skiver og læg den på brødskiver. Nå, er du klar for at plante din egen arv? Tamarilloen er et subtropisk træ, som trives bedst i varme strøk. Hvis du bor i et varmt klima, kan du plante det ret i jorda, og det vil blive et træ. Men hvis du bor i nord, må du ikke fortvivle. Dette træ trives udmærket i en stor potte. Ha' det ude om sommeren, og tag det ind, før den første frosten kommer. Det vil fungere som en vakker stueplante hele vinteren, mens det mater dig med fersk frugt. Dette er din chance til at bryde cirklen. Slut at lege har en din fra frøselskabene. Begynd at bygge en ressource, som vil mate dig de næste 20 årene. Hvis du er klar for at plante et træ i stedet for en klatreplante, tryk på like-knappen. Abonner på kanalen, for vi skriver om mathistorien en glemt plante om gangen. Og fortæl mig i kommentarfeltet, vanlig tomat eller tomater, hvilken vil du valgt for at overleve? Kundskab er ikke tabt. Den venter bare på, at du skal huske den. Tak for, at du så på, og lykke til med dyrkingen. Husk, at hver eneste plante, du sætter i jorda, er et skridt mod din egen frihed. Vi ses i næste video, hvor vi skal udforske en af flere hemmeligheder fra naturens eget apotek og spiskammer. Tag vare på jorda, så tager den vare på dig. Det er på tide at tænke langsigtigt. Det er på tide at plante for fremtiden. Tamarilloen venter på sin plads i hagen din. Er du klar for at give den en chance? Valget er dit.